Det at shoppe, det prioriterer vi højere end vores arbejdsliv, sågar også vores sexliv. Grøns Varepakhus grundlægges i 1839 og markerer begyndelsen til en helt ny måde at handle varer på. Bygningsfacaden dekoreres, og varer udstilles i store vinduer ned til gaden, så de kan tage sig smukt ud. Senere kommer fashionable stormagasiner som Magasin du Nord til Danmark, og handel med varer får endnu mere karakter af adspredelse og livsstil. Det der jo først og fremmest sker, det er, at man begynder at masseproducere ting. Så lige pludselig begynder det at købe ting og blive mere tilgængeligt. Hvor det er en engrosvirksomhed, hvor lageret faktisk bliver til et sted, hvor du kan købe ind. Og så er Magasin jo, Wessel og Wett, en af de første, men jeg tror det er 1870'erne, der faktisk åbner det her varehus. I dag kaldes det for shopping. En større videnskab, man kan iagttage i blandt andet Fields og på Fisketorvet. Det er jo blevet vores tids forlystelsescentre på en eller anden måde. I udlandet ser du også indkøbscentre med svømmehaller og skøjtebaner. Og, altså den her totale sammensmeltning af bonbonland og shopping, kan man sige. Så man kan forlyste sig, man kan blive inspireret, man kan få næring, man kan drømme. Man kan købe alle de her ting, som er med til at iscenesætte mit perfekte liv. Jo, hvis man ser sig omkring her, hvor vi står nu, der er jo højt til loftet, der er lys og sådan noget. Hele parallellen til katedralen er jo oplagt, og den er der også flere, der har lavet, at shopping er vores tids religion. Det er ikke bare noget, vi gør for sjov. Det er faktisk rimelig alvorligt, for det er også den måde, vi fortæller om, hvem vi er på. Det at shoppe, det prioriterer vi højere end vores arbejdsliv, sågar også vores sexliv. Så man kan sige, at det er i den grad blevet en nationalsport. Shopping er jo i den grad en videnskab. Du kommer jo ikke ind i et indkøbscenter med respekt for sig selv, hvor du ikke for eksempel har det rislende vand. Fordi man udmærket godt ved, at det stimulerer og animerer for os til at have det godt, og på den måde også stimulerer os til at forbruge penge. Derudover arbejder man meget med lys. Man kan se de nye indkøbscentre, der er højt til loftet, der er lyst og luftigt. Og mange steder i verden arbejder man også med luftkvaliteten. Man kan sågar sende forskellige aromaterapeutiske ting ud gennem klimaanlægget, der også stimulerer os til at have det godt, til at føle os godt tilpas, og hermed også bruge flere penge. Der er nok et had-kærlighedsforhold til de her indkøbscentre. Der er nogen, der helt står af. Altså, der er jo faktisk stadigvæk mennesker, der fornægter dem. Det er typisk vores kære 68-generation, som på mange måder har også en ideologisk, værdimæssig holdning til, at indkøbscentrene er kapitalismens højborg. Og så er der sådan almindelig bare den brede danske befolkning, som jeg også tror har det ambivalent med det, fordi på den ene side elsker vi det, og vi tager i indkøbscentre, og vi muntrer også, og vi bruger for mange penge. Og så kender vi også alt sammen det der med, at man sveder, og ungerne hyler, og det bliver bare for meget. Jeg vil også gerne se den dansker, der siger, at han eller hun aldrig har sat sin ben i et storcenter. Men vi er ude i meget bredt, netop fordi vi henvender os også, man kan sige, hvad du kan købe et storcenter i alt fra spædbørnelegetøj til rollator næsten, ikke? Altså i og med at spændet er så bredt, så kan alle være med, og det er alle jo også.